Så kom nu, det er bare et lille stykke. Ja, prøv at tænk på, hvor stolt du er af svenskerne. Det er kulturelt, tænk, at spiser det. Det er rigtig god stof. Vis din respekt, skat. Nå, men det er jo ikke mig, der har tabt. Lidt over for folk. Men det er jo ikke mig, der har tabt. Se, det er sådan en dejlig mad, du får der. Det er mega ulækkert. Sæt en lille linse på plads og tag en bid, Gustav. Jeg skal nok tage en bid. Så er der også lidt saft der, ja. Ved jeg ikke. For jeg skal nok vise dig, at man godt, hvis man taber, det, ja. Så taber man det, ikke? Ja. Sådan. Kæft, du gør det godt, Gustav, mand. Det er sådan der, man skal gøre. Det er en vaskeægte dansker. Så ben fast. Spyt dig. Prøv at sætte en finger i halsen. Kom. Ud med dig. Prøv bare at brække dig. Nej, fuck. Skal jeg stikke fingeren ned? Kom, bræk dig. Bræk dig. Så har jeg sat ben dernede. I hans hals. Jeg er ikke kan du få vejret? Ja, med den der Heimlich. Kom nu. Ja, ja. Hvad er det? Sådan kan det. Kan du det? Længere ned, længere ned. Længere ned, der. Hos. Jeg kan mærke, at det sidder noget, men jeg kan ikke få fat i det. Prøv at trække vejret, Gustav. Prøv at trække. Stille og roligt. Stille og roligt. Prøv at tage fingeren ind i munden og få det ud. Jamen han kan ikke, fordi selv med mine negle kunne jeg ikke få det. Jeg kunne ikke komme derned. Jeg kunne ikke få fat i det. Prøv at hos, hvis du kan. Træk vejret. Stille og roligt. Jeg prøver altså lige igen, for det kan være, at jeg kommer længere ud med mine negle. Kom så. Jeg gør det lige. Ja, den sidder lige her. Ja. Ej, jeg har lige været at have den. Ej. Jeg kan kun, jeg støder kun på ring til en ambulance. Men altså, ja, det er en ben, der sidder derinde. Vi bliver nødt til at ringe til en ambulance. Ej, det er roligt, Gustav. Det bliver nødt til. Tak, værd. Nej, nej. Åh, tryk det igen, Gustav. Ja, hej, sådan kan vi få en ambulance. Det er Ikea. I kontakt på jer, men han har det jättesvårt. Det er bra, det er. Der kommer en ambulance. Tag det roligt, tag det roligt, tag det roligt. Det er vigtigt, at det er på Ikea. Der er græs. Vi går om her. Der går busslinje der. Altså. Den kommer... Ja, precis. Baken och så, ja, ja. Han ligger här framstupa och försöker få ut det. Han sitter på knä framåt. Är du säker? Jag tror det gör. Ja, kom. Kom benet. Kom benet. Så vi ska se om man kan prata. Är det väl fick ni ut det? Är det väl? Ja, det tror jag. Må jeg lige prøve at mærke med mine fingre ned i den hals igen? Der, men, der ligger noget, men det er ikke det, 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 det største. Må jeg mærke, om det er den, jeg kunne mærke for? Ja, ja han har bare prøvet dernede, ja. Men den er... Jeg kunne godt være lidt klamt mine fingre, men altså, det er sgu federe. Vil du, at der skal komme nogen og hente den ambulance? Nej, det er fint. Og... Du klarer det. Er du okay? Ja. Er du sikker, Gustav? Du er sgu så sej, mand. Jeg kan bare ikke trække vejret. Nej, hvad skal der? Du spiste den! Nej, men tag det på den her måde. Jeg gjorde det, fordi jeg troede, der var fare for dit liv. Og det har der jo været. Så derfor tog jeg af, at jeg stod og skulle dø, skatter. Det ville være tusind tak, Gustav. Det var hyggeligt at have fingeren helt ned i halsen på dig. Ellers havde det været dig, der havde været død. Næsten. Så jeg så kunne ikke trække vejret. Nej, jeg er godt klar over det lige pludselig, så var det ikke sjovt.